Hej så alle sammen, og velkommen til. Mit navn er Harmon, og i dag vil jeg gerne fortælle jer omkring danske videoblogs. Og det er fordi, at på YouTube, der er rigtig mange videoer. Og især i de engelske videoer, der er der nogle, der er sjove og kedelige, og nogle, der er bare mærkelige. Men det, jeg gerne vil vise jer her i dag, det er nogle videoblogs, som jeg synes i hvert fald er rigtig gode at se. Og som jeg i hvert fald kan anbefale for jer at se også, hvis jeg er interesseret i sådan noget. Og nu tænker du sikkert, hvad et videoblog er. En blog, det er en slags dagbog i sit liv, hvis man kan kalde det på den måde. Eller en slags video af sin dagbog. Hvis jeg har lagt mærke til det, så har jeg lavet nogle forskellige videoblogs her forleden dag omkring min fysikeksamen. Og det er sådan noget faktisk, som det handler om. Nogle kan godt være sjove videoblogs, og nogle kan være mærkelige videoblogs, som vi kalder det. Og nogle kan bare være sådan nogle, som bare rent skal interesse, som er lagt på YouTube. Lad os komme i gang med den første her. Den første, jeg vil gerne fortælle jer om, den har jeg fortalt om lidt før, lidt i en teaser, som jeg kalder det. Og han hedder Christian Drastrup, og han har lavet videoblog for hver dag, faktisk. Og det er faktisk meget godt gjort. Men jeg synes, det er sjovt, fordi at når man tænker på det, så følger man hans liv nu jo 24 timer. Han har også haft et eller andet problemer med TDC, så her kommer der også om noget omkring, hvad hans erfaringer er med TDC. Så ja, jeg synes, I burde se den. Jeg vil lige lægge et link herovre bag. Et eller andet sted. Så vil jeg vise en kavalkade af de forskellige videoer, som han har lavet lige her. Jeg har et anstrengt forhold til tørkage, men kan godt lide drømmekage. Fight for this love i eftermiddagsradion på ABC 40, det er Rune RK, og Jux og Karen har det hele. Sprut og piger, det er det meningsmålingen siger, det er det bedste, man kan finde. Ja. Hvis man har 100 kroner, så kan han ikke give igen. Åh, Martin, så skal jeg hurtigt lige få den ud, når du ikke kan. Åh, så! Så er min telefon begyndt at brokse igen. Nu kan jeg igen ikke bruge de der touch-display-tingling. Så nu har jeg igen problemer med TDC. Jeg har haft noget, jeg ikke har bestilt og betalt mere for det, end det jeg skulle have haft. Den næste person, jeg fortæller om, han hedder Brianovic, og han har lavet nogle mere sjove videoblogs. Han kommer omkring sit liv, han laver faktisk musik også, og det synes jeg faktisk er meget sjovt at se, og meget ligesom, ja, bare godt at se. Og det synes jeg jo, det er meget modigt gjort, når man tænker på, at han kan finde på at gøre alle de her ting. For eksempel at klæde sig ud som en pige og, ja, og synge en sang omkring kællinger. Men det synes jeg, det er meget modigt gjort, og jeg tror heller ikke, jeg selv kunne finde på at gøre sådan noget her, så i hvert fald, det er sejt gjort, meget modigt, og thumbs up for det. Og så kan I lige et link her og tage hans YouTube-channel, og så kommer der en lille kavalkade af den her. Og det er noget af det sødeste i hele verden. Folk kigger her meget på mig, når de kører forbi. Ser det her smart ud? Eller vent lidt. Ja. Man sætter den til kamera, siger indstillinger, selvudløser. Hvad kan det mon betyde? Til? Nå. Så vi trykker. Tag billedet, og så vender jeg den om. Så har man sgu taget et billede. Næh. Og vær glad. Og vær sur. Og vær glad. Og vær sur. Er det svært at være sur nu? Jo, jeg fik en udfordring. Jeg er faktisk i gang med at skrive et julenummer. Okay. Altså sådan noget rapness? Ja. Ja. Det næste jeg præsenterer, det er ikke kun én person. Det er en hel gruppe af videobloggere, som blogger for hver dag. Og det er jo ikke kun én gruppe, som jeg har fundet. Der er hele tre grupper, som jeg har fundet. Den ene er Vlog Ladies, 5girls.dk og så YEC Vlogs, eller Vlogs. Det her handler om, det er, at de laver en blog for hver dag, og hver uge, der kommer der en form for et emne. Det skal være om for eksempel, hvilken teknologiske ting har du i rummet, eller hvilken farve kan du bedst lide, eller hvilken kjole har du på, eller sådan noget, i den stil. Og jeg synes faktisk, det er meget sjovt der. Det er en ny måde at tænke på, så thumbs up for dem også. Jeg lægger lige tre links herovre, og så kommer der lige en hurtig kavalkade af den her. Ugens emne, det er film. Die Hard, og så Star Wars, alle Star Wars filmene og Star Trek filmene og
Jeg elsker de film, de er så geniale. Jeg er stadig et af de mennesker, som godt kan lide VHS-film. Selv den første Svaneprinsessen-film, så Bølgebob. Jeg elsker virkelig Bølgebob. Gyserfilm, jeg mindst kan lide, det er alle de The Ring og The Grudge og alle dem der. Og ja, det er i hvert fald en genre inden for gyserfilmene, jeg ikke rigtig er vild med. Nogle af jer kender det måske fra filmen Candyman. Jeg slukker lyset, sådan har jeg lært, at man skal gøre det her. Men nu prøver vi. Det uges emneudfordring er kokken. Jeg kan godt finde ud af at lave mad. Jeg kan bare ikke finde ud af at lave mad, når jeg er syg. En lille hurtig tunsalat, som smager ekstremt godt, som er meget velegnet til sådan nogle ting som ristet flyts og ristet toast og sådan noget der. Halvanden spiseskefuld af det her, som det hedder Capres. Det var så tun og lagt ned med skål her. Der er omkring en halv låse her. Det er nok til sådan cirka et halvt fyld af den her størrelse. Hvis man er til det, bliver der mayonnaise. Jeg synes altid, der skal salt. Peber. Selvfølgelig ingen fisk uden friskpresset citron. Smid det her i køleskabet. Efter at riste sådan et flyt, lidt salat, så har man en smag godt sandwich. Hjem til noget japansk festival noget. København til det her festland. Min mor, hun kommer den 30. april på Tyrkiet. Det glæder jeg mig selv meget til. Altså den der klamme askesky, der svæver sådan rundt der Europa lige nu, ikke? Hvis den ikke forsvinder inden for 2 uger, så kan de jo komme. Men altså, hvad tror I? Tror I, at skylden den forsvinder inden for 2 uger? Se, har fod for alle brokkenfagetræk. Men jeg vil lære, hvordan man laver en alkoholfri drink. Jeg laver den, jeg allerbedst kunne lide, da jeg var barn. Og det er en Cinderella, som betyder askepot, hvis I ikke lige vidste det. Hvad sker der for det her hus? Der er jo ikke en skid. Nå. Det blev så bare til et glas cola i stedet for. Okay, jeg indrømmer, jeg har aldrig nogensinde oplevet noget fail så meget i hele mit liv før. Er du helt sindssyg? Jeg var til matematikprøve. Jeg synes, matematikprøven den var rigtig, rigtig, rigtig let. Og dog. I sådan noget færdighedsregning noget, der fik jeg muligvis et tital. Og i problemløsning. Der fik jeg muligvis et 7-tal. Jeg tror faktisk, jeg får mindre end det, muligvis. Men jeg har simpelthen selv lige tjekket dem igennem i dag, fordi det sagde vores matematiklærer lige, vi skulle, og så skulle vi give os selv point for, hvor gode vi var. Han var rigtig, rigtig frustreret. Han havde bare kort lunde i dag, og det var rigtig sindssygt. Han var bare mega sur og konstance, mand. Kan I høre de der, det fugle, der synger? Dejlig fugle. Det var godt nok en mundfuld det her. Så nu er vi endelig færdige. Og nu kan I endelig gå udenfor, hvis du vil det. Så hvis du vil se den anden video, så klikker I lige her. Fordi min video er delt i 2 dele nu. Så hvis du vil se min næste video, så klikker I lige her. Så ses vi til næste gang. Peace!